Velkommen til Globeface Market. Globeface Market er en online markedsplads for køb og salg af geodata. Vi har arbejdet med GIS og med geodata i rigtig mange år og har oplevet, hvor bøvlet det i praksis kan være at få fat i geodata. Det kan være, at man er interesseret i data fra flere forskellige dataleverandører. Det kan være, at man er interesseret i et område, som lapper over administrative grænser, som f.eks. kommunegrænser. Vi har derfor udviklet Globeface Market i dialog med forsyningsselskaber, med kommuner og med andre offentlige myndigheder i Danmark. Og jeg vil nu vise en kort demo af, hvordan man downloader data fra Globeface Market. Når man er logget ind på Globeface Market, så ser man et skærmbillede som det her, hvor vi har et kort, hvor man kan udpege det område, man ønsker data fra. Det vil jeg nu gøre ved at tegne et område her. Og jeg afslutter med at dobbeltklikke. Så trykker jeg hen datakilder for nu at se, hvilke data, der er tilgængelige i det givne område her. Og ude til højre her kan jeg så se en liste over forskellige objekttyper. Jeg kan vælge bygninger. Jeg kan vælge træer, vejmidterlinjer, vejkanter, og der er en stribe andre. Jeg kunne også vælge matrikelskel. Og når jeg nu er klar med det data, jeg gerne vil have, kan jeg trykke næste nede i bunden. Og nu får jeg så en oversigt over de data, jeg er ved at hente, og hvad de koster. Jeg kan give mit download et navn. Jeg kan vælge et koordinatsystem, som jeg ønsker at bruge. Jeg kan vælge et filformat. Og jeg kan vælge, om jeg ønsker at abonnere eller ej. Nede i bunden her trykker jeg så på næste. Og nu får jeg så en oversigt over, hvad det er, jeg er ved at hente ned, og hvad det koster. Og jeg skal yderligere acceptere anvendelsesbetingelser for de, i det tilfælde 2 dataudbydere, der er i spil her. Når jeg er klar med det, så kan jeg enten betale med en faktura, som jeg ser nede i bunden her, eller med et betalingskort. Når jeg har valgt det, så giver Globeface Market til at generere data, og de ligger så klar et par minutter efter på det faneblad, der hedder Mine Downloads. Og der kan jeg se de downloads, jeg har lavet gennem tiden, og man vil kunne trykke på download-linket her for at hente selve data, og man kan trykke på faktura-linket her for at få en faktura på det, man har købt. Ja, så nemt er det at hente data på Globeface Market. Vi har nu set, hvordan man downloader data fra Globeface Market. Når det kommer til upload af data, kan man enten uploade en fil direkte fra computeren og til Globeface Market, eller Globeface Market kan automatisk hente data på dataleverandørens server. Det er gratis at oprette sig som bruger på Globeface Market, både som køber og som sælger. Så du er velkommen til i dag at gå ind og oprette en konto og se, hvordan det hele fungerer. God fornøjelse.